tog at trykke med Bror Østertrade til at investere i finansmarkedet. Otto undersøger, hvordan man kan blive rig. Trygve undersøger, hvordan man får ILO. Otto følger fodret til de seneste markedsnyheder. Trygve følger fodret til de nyeste kattevideoer. Otto har en urliste for lovende investeringer. Trygve har også en urliste. Så hvorfor er Trygve lige så god en investor som Otto? Det er fordi Trygve brugte Østertrades kopihandel til automatisk at replikere Ottos handelsaktivitet. Når Otto laver en handel, Trygve gør også. Handel som en Otto med Østertrade, verdens førende sociale handelsplatform.